Hej med jer. Skulle vi ikke lave en bue? Det synes jeg, vi skulle. Jeg har lovet jer at vise, hvordan jeg laver en bue af hårdtræs terrassebrædder, som I kan finde i hvert byggemarked. Så lad os kalde det en byggemarkedsbue. I skal først og fremmest bruge noget træ. Det er toba. Det kan jeg godt lide at bruge. Det har nogle rigtig gode overtegninger, og det er super stærkt. Man kan også bruge rød kumau. Det er ikke lige så godt. Jeg skal lige vise jer hvorfor. Ikke helt rigtigt. Man skal bare være ret sikker på, at man finder det rigtige stykke træ. Det vigtige er nemlig, når man vælger sit træ, at man ikke har overringe, som går på tværs. Fordi overfiberne her er helt vildt korte, så de tåler simpelthen ikke særlig godt det her tryk. Så knækker de, springer. Jeg har faktisk et eksempel på det, men det er ikke så vigtigt. Det vigtige er faktisk bare, at I ser, om I kan læse træet så meget, at I ikke har nogen overtegninger, som går på tværs. Rød kumau har hvide overtegninger, sjovt nok. Det er jeg ikke helt klar for, men det har de altså. Så undgå det. Så har jeg her et stykke jatoba. Der er nogle helt andre ting, der gør sig gældende. Det er, fiberne er stadigvæk korte, men træet er meget stærkere. Det springer ikke på samme måde, som den røde kumau gør. Så hvis I kan finde et stykke jatoba, super godt, og se om I kan faktisk se på forsiden af træet, kan I se om årene sådan går ind og ud for meget. Hvis I har mange lige streger på tværs, så skal I ikke vælte, så vil den sandsynligvis knække der. Når jeg har fundet jeres bræt, så skærer I det en strimmel, der er cirka 5 cm bred, og svarer i længden til jeres favndal. Så hvis I strækker armen ud fra side til side, så er jeres finger fra fingerspids. Det er cirka den længde, I bør lave jeres bue, i hvert fald her til at starte med, fordi så kan I hvert fald være sikre på, at I kan nå jeres træklængde. Det kan man ellers ikke, mens man laver en kortere bue. Det stresser træet mere, og vi skal være sikre på, når nu vi laver sådan en bue her, at den ikke knækker. Så vi laver en lang, blød bue, og vi laver en flad bue, fordi det er den type bue, som stresser træet mindst muligt. Næsten alle typer træ kan blive til en fladbue, mener jeg. Så nu har vi det her stykke træ. Der er nogle limrester på, for jeg har faktisk brugt det som underlag på et tidspunkt. Det gør ikke så meget, dem kan vi tage af. Vi kan slibe dem af. Og det skal nok blive fint. Man kan se faktisk, at årene faktisk løber på langs. Og det er absolut en fordel for de fleste træsorter, at årene løber på langs og ikke på tværs af træet, så vil den gerne knække. Så det vi skal nu, det er, at vi skal have streget op på den, hvor vi gerne vil, hvad der skal være bue, og hvad der ikke skal, for lige nu er det bare en pind, og den buer ikke så meget. Så det skal vi lige have lært den. Så jeg vender lige om og sætter den her op i en skruestik. Nå ja, forresten. Det er faktisk måske en god ting lige at nævne. Jeg bruger faktisk ofte en skruestik, når jeg laver buer. Så lægger jeg et godt stykke tyk læder imellem gæberne. Så det tager trykket fra gæberne, men det går ikke hjem på den anden side. Så kan man sætte sin skruestik op der. Det er faktisk et rigtig godt værktøj. Det kommer jeg tilbage til senere, hvorfor. Vi skal også bruge noget andet værktøj, måske fra byggemarkedet, til at lave den her bue. Jeg anbefaler, at man bruger en høv. Det kan være en lille høv, det kan være en lang høv. Det er gyldigt. Måske lige før de korte høvle kan være en lille smule, kan være lidt en fordel. Hvis træet er lidt ujævnt, de lange høvle laver selvfølgelig et lidt mere plant høvle. Så skal I bruge en sigklinge. Hvis man ikke har det, kan man også bruge en skarp kniv eller et eller andet. Men en sigklinge er altså rigtig god. Jeg kan godt lide en tykke 1,2 mm. Den er rigtig god at arbejde med. De kan jo slibes op med en ganske almindelig metalfil, hvis når de engang bliver sløve. Så skal I bruge en rasp. Rigtig mange af jer har måske en halvrund rasp, liggende dejlig grov en. Det er et rigtig godt stykke værktøj til at forme de her buer med. Den foretrækker jeg ikke mere. Hvis nu I har en, så brug den, så du går ud og købe noget. Hvis I gerne vil købe noget, så køb en Shinto-rasp. En savrasp, en japansk savrasp. Den er fin på den ene side, grov på den anden side. Den er vildt effektiv og kan spare jer for virkelig mange timer i værkstedet, når I skal lave buer. Så det skal I bruge. Og så selvfølgelig noget sandpapir, noget groft og noget fint til finisharbejdet. Men på et eller andet tidspunkt skal vi også skåre nogle rokker. Der kan det være en fordel også at have en motorsavsfil. Det kan man
også finde i byggemarkedet, de fleste byggemarkeder i hvert fald. Så stort set alt, hvad I skal bruge, kan I finde i bygger. I kan nok ikke finde hårdtræsterrasser bare hjemme og fikse. Det kan godt være, I skal gå i Excel bygge eller Stark eller sådan noget. De mener ikke, de har mit bygmand længere. Men i hvert fald find trælast, hvor de har nogle hårdtræsterrassebrædder, og kig godt på overringen. De skal ikke løbe på tværs. Og så går vi hjem, så skal jeg sådan en strimmel i den rigtige længde, og cirka 5 cm i bredde. Plus minus. Bare lige have noget at skære i. Så nu streger jeg lige op, og kommer med nogle gode råd, når jeg har gjort det, hvorfor jeg har gjort det, og så går vi i gang med at skære. Ses om lidt. Så er vi klar til at strege op. Jeg bruger min elskede sløjtlinje. I kan bruge en tommesok og et vatterpas. I må gerne have noget, der er lidt stift, så I kan bruge til at strege op med eller efter. Så skal I bruge en blyant eller en tus. Whatever. Det I gør, det er, at I starter med at finde midten af jeres bræt. Simpelthen måle fra den ene ende. Jeg tager her. Simpelthen måle fra den ene ende til den anden. Og markere midten med en streg. Så det gør vi. Den her stav, den er dejlig lang, kan jeg se. Mere end rigtig lang. Den er lige nøjagtigt 2 meter lang. Så nu har jeg sat en streg midt på. Jeg vinkler lige. Tag lidt ned i højden, så I kan se, hvad jeg laver. Så kan I lige stå her. I kan se, I kan godt se. Skide godt. I kan godt se, det er det, jeg siger. Så der har vi midterstregen. Så må vi blyant nu ikke. Den der. Så skal jeg markere håndtaget der, hvor jeg skal holde. I kan lige tage her mål. Det plejer at passe med cirka 10 cm. 10-12 cm. Så hvis nu bare er lidt large og tager 12. Seks mig her, 6 mig der. Og så cirka der. Det er håndtaget. Det er der, hvor vi helst ikke skal lave noget lige forløbende. Så har vi det, der hedder en fade out. Det vil sige, det er der, hvor at den går over til at blive. Vi vil måske gerne have håndtaget snævret lidt ind her. Lidt ligesom på Holmegårdbuen. Så har vi noget, der hedder fade out. Den kan jeg godt lide. Den er lige omkring 4 cm. I kan altid justere det senere, hvis I kommer videre til tillertingen. Så den her fade out, det er simpelthen her, hvor at buen begynder at bue. Det er ikke sikkert, at vi har en buning gennem håndtaget, når vi har det her kraftige træ. Så der kan man simpelthen lave her, der har vi relativt stift håndtag, og her begynder den at bue. Så herfra og ud skal vi have spidset benene til. Vi vender jer lige her. Jeg skal jo også have fundet midten af mit bræt. Jeg har lavet det 45 mm. Yes. Hvis jeg ellers har skåret den her stav sådan nogenlunde lige, så skulle den gerne være 45 mm herude også. Det var den. Så sætter man en markering herude også. Og til sammen i den anden. Når så vi har de her markeringer, så kan vi tage og sætte en streg fra midten ud til enden. Sammen i den anden ende. Nu kommer vi til det rigtig sjove faktisk. Det er, hvad er det der for en bue? Hvad er det der for en bue til at bue? Det er simpelthen et simpelt princip, at buen eller staven aftager
jævnt i masse fra håndtag til spids. Hvis den gør det, så buer den jævnt. Nu kan vi ikke lave en hel trekant, for så er vi ikke noget at lave vores nok i. Men det vi gør, det er, at vi simpelthen på hver side af håndtaget, der laver vi en lang, næsten trekantet-agtig form, som vi simpelthen høvler ind til, for at få den til at aftage jævnt i masse, i hvert fald i bredden. Det kalder man på engelsk, med taper. Vi snæver den fra bred til smal, og på lidt senere kommer vi også fra tyk til tynd, for at få den til at bue jævnt. Det er selve tillerprocessen. Nu streger jeg lige op, og så tager jeg lige, sætter lige farten lidt op, og så kan I følge med det. Good. Jeg laver i øvrigt spidsen lige godt en centimeter bred. Den sætter vi også lige ind med det samme. Det er at sige halvanden centimeter bred herude. Så har vi lidt at lave nokkerne i. Så går jeg herfra, hvor buen er bredest, lige efter fade outs. Så hæver jeg. Jeg skal lige finde. Nu holder vi fast for den skøjter simpelthen ud. Klemmer. Meget nemmere. Samme på den anden. Klemmer. Sætter streg fra herinde, hvor der hvor vores fade out slutter, og ud til der hvor vi har markeret bredden på spidsen. Så flytter vi den her over på den anden side. Og flytter den til den anden side af spidsen. Vi kan lægge den op på den anden side også. Tegnet et bueben, som går fra 45 mm i bredden herinde, hvor håndtaget slutter, til 1,5 mm i bredden ude i spidsen. De her sider, der kan man faktisk med fordel bare skære af med en stiksav, eller en båndsav, eller nok ikke en rundsav, det er lidt for voldsomt, men en stiksav, rundsav eller en håndsav, bare lige for at spare noget tid der. Jeg streger lige op i den anden ende og skærer af, og så kommer vi tilbage igen og fortsætter. Ja, så er vi tilbage. Jeg har nu simpelthen smaldet det her bræt ind, så vi har en meget lang trekant. Den kan godt være svær at se på den her vinkel, men det er det altså. Den er altså meget tyk. Den er meget tykkere, end den er bred. Det er ikke godt, i forhold til, at vi gerne vil have den til at bue i hvert fald. Og dog, hvis nu man nu gerne vil lave en møllegabet lignende bue, så skal man huske på, at træet, der står på højkant, selvom det er smalt, har en væsentlig højere styrke, end hvis den ligger der vej. Så smalt, men tykt, meget svært at bøje, bredt, men fladt, meget nemt at bøje. Så det vil vi gerne vil nu. Nu vil vi gerne begynde at arbejde i det her træ, for at se, om det nu også kan bøje. Vi skal måske også tegne et lille håndtag på, så vi har en idé om, hvordan buen kommer til at se ud. Jeg bruger som sagt en skruestik. Jeg prøver lige at sætte den op i skruestikken her. Så skal jeg vise jer noget. Det er nemlig sådan, at når man bruger sådan en dejlig skruestik, så kan man følge med i sit arbejde hele tiden. Nu har jeg sat den op i skruestikken på den forkerte side. Det her det er ryggen. Den kommer til at vende væk fra mig, og det her det er buen ind mod mig. Kan I se allerede nu? Den begynder faktisk allerede at bue. Den ligger ned her den vej. Ja, den begynder allerede at bue næsten jævn hele vejen ud. Så hvis nu at jeg havde lyst til at stresse det her træ helt enormt meget, og trække det op til en bue nu, så vil den være på 120-30 pund. Det er ikke sjovt. Det kan vi simpelthen, fordi det her sydamerikanske træ, det er
helt vildt hårdt, så selv en meget lille bue er faktisk forholdsvis kraftig. Nå, men det vi skal ikke arbejde i det på den her måde. Jeg vil sådan set bare vise jer, hvordan det hele det ser ud. Nu har jeg sådan ramt de her streger rimelig godt. Vi kan se stregerne nogle steder. Hvis ikke man har det, så skal man gå det efter. Enten med sin høv, eller med sin rasp. Hvis man gerne vil gøre det med raspen, men faktisk man får det lidt på langs, så får man nogle dejlige, ensartede flader. Det her, der kan I næsten se. Kan I se. Jeg har ikke gjort det så godt. Her har vi nogle ro flader. Der tager den fat, og der tager den fat. Og der. Og der. Der tager den ikke fat. Det betyder, at buen ikke er plan. Det er egentlig ikke vigtigt, at den er plan. Det er kun kosmetisk. Men det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, at den er pæn. Så jeg har simpelthen buen til med raspen. Kører den på langs. Med så meget flade på som muligt. Og få et pænt resultat bagefter. Så det kan I jo lige gøre. Jeg laver ikke håndtaget, før at buen er næsten færdig til det. Når jeg siger næsten færdig til det, så er det fordi, når jeg tager lidt af i håndtaget, så kan det godt være, at den pludselig begynder at flexe en lille smule der. Og så skal jeg kunne have noget tilbage i buen, så jeg stadig rammer en nogenlunde fornuftig buevægt. Så det gør jeg lige. Ja. Så kommer jeg tilbage om lidt. Okay. Ja. Nu skal jeg se. Nu har jeg rettet buen af, så den er stort set en til begge sider. Og nu skal jeg den til at lære at bøje. Det kalder vi en tillerproces. Når jeg har den siddende her i skruestikken, så kan jeg faktisk lave en tillerproces her. Jeg kan løfte op i buebenet, så kan jeg se, om den buer nogenlunde jævnt. Så jeg kan se effekten af det, jeg laver hele tiden. En kæmpe fordel. Især når det er deres første bue, eller hvis det er en af deres første buer, så man kan se effekten af det, man laver, mens man laver det. Lige nu er den som sagt helt vildt kraftig, og buebenet er meget tykkere, end det bør være. Så det jeg gør, det er, at jeg laver en streg med mit lineal. Så jeg starter heroppe fra fade out, der hvor jeg er overgangen. Går jeg lige en halv centimeter ned, ved jeg erfaring her, fordi jeg skal have et stykke bueben, der er omkring 1,5 centimeter tykt lige efter håndtaget. Og så skal vi ned til maksimalt samme tykkelse, som buebenet er bredt. Så hvis vi starter med det, så kan jeg lave en streg hele vejen. Jeg kan også lige gøre den anden vej fra dig, ikke Martin? Det her, det er lige hvad jeg må se noget igen. Lige nu, når jeg kører ned hertil, det er simpelthen for at spare tid. Når jeg kommer herned til, så er der stadigvæk noget tilbage at arbejde i, men pas på ikke at tage for meget. Hellere tage lidt af gangen. Kontroller, at buebenet ikke buer mere et sted end et andet. Hvis den pludselig buer mere lige der, at den gør der, så skal I tage herud. Den skal altid bue jævnt, så stive steder skal arbejdes på. I kan lave en kombination af rasp og sikling. Raspen er effektiv. Hvis man kører frem og trækker samtidig, så kan man trække rimelig meget af, rimelig hurtigt. Det er jo ikke det samme med den helt almindelige rasp. Den er ikke lige så effektiv som Shinto-raspen, men det dur. Og så man har lavet den her overflade, så er den lidt ro, så kan man tage en siklinge og trækker hen. Der får man en fin glat overflade. Man kan komme til at se effekten af det, man har lavet. Så hvis I nu begynder på det, tager noget af, så vil jeg snyde af helvede til at bruge min båndsav til simpelthen at skære det her væk. Kommer tilbage med det.
Godt, nu er jeg snydt. Jeg har nu en tykkelse, der hedder 1,23 mm ude i spidsen, og inde ved overgangen, der har jeg 2 cm. Det har jeg også. Husk, vi har også fra bred til smal, så nu har vi et bueben, som faktisk buer rimelig kraftigt. Så ved at lave den her reduktion, så har jeg faktisk allerede nu fået til at bue en del. Det er ikke nødvendigvis anbefalesværdigt at snyde med en båndsav, som jeg lige gjorde, fordi I går glip af noget af læringsprocessen i at få det til at bue. Så tag god tid og se på, hvor det ikke buer. Herinde for eksempel, der er der lige et sted, hvor jeg har sjusket lidt, så der skal jeg have slebet ind. Så er det noget hjem. Så vender den lige op. For lige. Nu pokker vi hende. Midten har vi der. Ja, fordi når I så begynder at bue jeres bueben, her er skruestik en super god idé. Hvis buebenet, når I trykker op, ligger til den ene side, så skal I fjerne 3 i den anden side. Så når jeg buer op her, lige nu gør den det faktisk ikke, det er rimelig jævnt. Men hvis du den buede herover og den er bukket den vej, så skal jeg faktisk tage en her. Det er fordi, det er så den stærke side, og den buer over mod det svage, hvor der ikke er nok til at holde modtryk. Nu er den faktisk rimelig jævn. Grundprincippet er, inden for jeres overgang ud til spidsen, sørg for, at den aftager jævnt i tykkelse og i bredde, så får I et bueben, der begynder at bue rimelig vildt. Rigtig mange buebyggere vil gerne lave det, der hedder en gulvtiller, hvor man holder spidsen ned mod gulvet og så trykker på midten. Jeg er faktisk mere fan af, at man bruger en skruestiktiller. Fordi så kan man arbejde med det. Man kan se, man kan trykke, så kan man meget bedre se den rigtige vinkel, den rigtige bue, og se, hvor vi mangler og hvor vi skal tage af. Så skruestik er absolut anbefalelsesværdigt. Hvis I hellere vil bruge gulvtiller, gør det. Modellen er den, at man holder midt på buen, trykker spidsen ned mod gulvet, holder modsatte spids, trykker lidt, så kan man se, hvor den buer. Jeg kan personligt bedre lide model på skruestik. Så jeg kommer i gang med det, og så går vi videre om lidt til noget mere spændende tiller. Lige et par ekstra tip i forhold til det med brug af værktøjer. Når I bruger jeres rasp, kan det være rigtig god idé at arbejde diagonalt. Så får man den bedst fat. Man kan godt gøre den her vej, men så er det svært at styre vinkel. Man trækker den her vej, så er det nemmere at styre. Siklingen, den skal ikke stå lige op, den skal lige ligge lidt ned. Læg pres på selve klingen, og så træk. Man kan køre begge veje. Men sørg for at lægge den lidt ned. Så arbejder den godt. Høvlen, som jeg nævnte før, I skulle bruge det, hvis nu man ikke lige har et båndsav til at gøre det på. Der kan det også være en fordel at vende den faktisk en lille smule skru, fordi vi har nogle ikke helt jævne flader at arbejde på. Kan se, den tager fint fat. Men fordi træet er hårdt, så kan det faktisk godt være svært for høvlen at få fat, hvis den bare kører plant på.
Derfor kan det være en fordel lige at vinkle og så fortrinsvis arbejde på kanterne, på hjørner og kanter. Så god fornøjelse. En ting i forhold til, når I tiller, når I bukker den. Læder igen. Når I bukker, let ikke mase for meget. Hvis I overgør det, så risikerer I at stressetræet, det kan knække eller bukke. Det kan have streng flugt, hvis man er for voldsom. Så gør det lidt ad gangen. Træet her kan levere en virkelig kraftig bue, selv med meget små dimensioner. Jeg tror, at den her bue den ender nok med at blive en sted mellem 45 og 55 pund. Selvom vi er nede i en tykkelse på under en centimeter ved spidsen, og vi ender nok på omkring 1,5 centimeter op ved overgangen. Så stille og roligt arbejde med den. Træet skal lære at bøje langsomt. Hvis I stresser den, så presser I fiberne ind over hinanden, så tager den ned af streng flugt, så kommer den til at stå buet hele tiden. Ikke fuldt optræk, men I mister noget kasteevne, og I mister noget styrke. Så det vil vi ikke. Så vi arbejder med den langsomt. Se her, vi har allerede nu en flot bue. Den er lige smule stiv ved det yderste stykke, men en rimelig flot bue faktisk. Så vi arbejder stille og roligt videre. Så når I engang er nået hertil, så går vi over i en tillerproces. Vi skal have skåret nogle nokker i. Jeg viser, hvordan man gør det. Og så skal vi have bygget et tillertræ. Det kommer vi til lige om lidt. Så jeg vil være noget forholdsvis langt med det her bueben her. Bare lige ud til fuldbred. Men I kan se, det bøjer ikke så meget herinde. Så her skal jeg til at arbejde nu. Og se, den bøjer ikke på det sidste stykke. Det vil jeg gerne have den til. Så nu arbejder jeg på det inderste stykke. Man kan eventuelt lige markere med sin blyant. Lige skrave en gang. Der hvor man gerne vil arbejde, så man ikke får kørt for langt ned. Så et lille tip i forhold til brug af sikling. Start aldrig det samme sted. Varier lidt, så I ikke får lavet en fordybning et bestemt sted der, hvor I starter, som vi skal hen og jævne ud bagefter. Så start forskellige afstande. Varier det lidt, så I ikke får lavet de fordybninger, som vi skal hen og korrigere. Ja. Så vi går videre. Ja, så kommer vi til det der med nokkerne. Jeg laver sidenokker på den. Det vil sige, at jeg skærer kun ind i siden. Buen ligger lige nu på højkant. I kan se. Buen ligger på højkant derhen af. Så det vi skal arbejde på nu, det er lidt tættere på igen. Godt. Så jeg laver den her i siderne, det vil sige, at jeg kører ikke ind over ryggen, den der skal vende væk fra os. Jeg laver den kun i siderne. Jeg kører lige en tomme ned, fordi jeg vil gerne have mulighed for at lave en flot afrundet spids. Så jeg laver en markering her. 2,5 cm fra spidsen. Men vi kan godt lave nokken en lille smule skrå. Så. Jeg laver den skrå den vej. Jeg kan se stregen der. Jeg laver det samme på begge sider. Jeg bruger 2 stykker værktøj til det her. Jeg bruger raspen. Raspen har riller på siden også, som jeg kan bruge til at nærmest save ned i med. Så bruger jeg en motorsavsfil. Find en grov en. Typisk dem, der hedder 4,8 mm, de er lidt grovere i det, fordi de er til en anden type kæde. Den bruger jeg til at lave den sidste runding med. Om vi bruger 4 eller 4,8 betyder ikke så meget. Strengen er ikke så tyk alligevel. Så, det er jaw. Der er lige et bornholmsk over, sorry. Saver ned med den flade side, der hvor at strengen skal hvile.
skal køre så langt ud, der kan ligge en streng dernede i. Og tilfældigvis lige en streng ved hånden. Se, den ligger fint dernede i. Så skal den faktisk bare lige rundes af en gang, så den bliver fin og glat. Man kan altid gøre den finere og glattere senere til at starte med her. Så laver jeg faktisk bare et sted, hvor jeg kan have en streng i, så jeg kan lave, så vi kan komme videre i tillerprocessen. Det skal bare ikke fløjse alt for meget, fordi så spiser den lidt i strengen. I skal jo bruge en streng, som er en lille smule længere end buen til selve tillerområdet. Så her der kan den godt, når den bliver strengt op, kan den godt have til at løbe lidt derudover, så jeg skal rette den ned her. Men det er finisharbejde til senere. Nu skal jeg lige have lavet nokker på begge sider, i begge ender, og så skal vi kigge på et tillertræ. Ja, så kommer lige tilbage til nokken her et øjeblik. I kan se, at jeg har lavet den nu på begge sider. Det vil sige på ryggen her. Der ligger strengen faktisk bare ind over. Og det kan den fint. Især hvis man lige sørger for, når man er engang færdig med et stykke sandpapir, lige gør den her kant her. Fin og blød. Så er der ingen problem i det. Godt. Og så tillertræet. Ja, så langt så godt. Nu et tillertræ. Hvilket bare en stok. Vi kan også kalde den en stok. Jeg har lavet en stav af ask. Skåret i 5 cm bredt hul i toppen, fordi det er som regel den bredeste stav, jeg bruger. Samme som den, vi er i gang med at lave i dag. 5 cm bred. Det vil sige, at de kan alle sammen ligge deroppe. Hvis man synes, det ligger for løs, så kan man lige tage at lægge noget læder omkring, så skal den nok ligge fast. Så har man de her forskellige riller, som alle sammen er i bestemt tommeangivelse fra der, hvor buen ligger. Jeg plejer som regel at starte ved 4 tommer, som er mindste strenghøjde overhovedet, jeg vil tillade. Og så kører jeg i tommespring dernede. I princippet kan jeg også godt starte ved 15 tommer, eller hvad det nu passer af. Bare sørg for, at I har en masse gode trin dernede. I heller ikke noget, der skal riller i som her. Det kan simpelthen også bare være et stykke bræt, et stolpe, med nogle gode, kraftige skruer i, sat i forskellige afstand, så jeg ligesom har sådan at trække strengen ned til. Tillerstokken. Jeg kan faktisk bedst have en tiller-anordning, hvor jeg har buen liggende heroppe, og så en snor, jeg kan trække med en trisse for neden. Det er bare ikke altid meget plads til det. Jeg har for eksempel ikke plads til det her, så derfor så bruger jeg min skruestik og min tillerstok. Så kan jeg spænde den godt fast her. Og jeg har sat streng på. Jeg nævnte, at vi skal bruge en streng, som er en lille smule længere end buen. Den er lige til øllet. Det er fordi, den streng, jeg har brugt i forvejen. Man kan også bruge paracord. Kan man købe noget af det. Det strækker sig heller ikke, og det passer også nogenlunde i størrelsen. Det kan man passende bruge. Den må gerne være lidt længere end buen, fordi når I ligger den heroppe og skal tillerere, så må den gerne være lidt snup i. Vi skal sørge for, at buen ligger nogenlunde lige i tillerstokken. Så trækker jeg stille og roligt ned. Masserer den. Jeg masserer lige 20 gange cirka, hver gang jeg trækker buen ned, inden jeg sætter den faste sted. Pas på at ikke presse buen for meget, for det kan faktisk det kan ødelægge hele lortet. Alt det vil jeg gå ad, det kan det ødelægge. Nu er jeg ved at have masseret den nogle gange. Det gør vi for at lære træet, vi lærer fiberne at arbejde. Og det er en meget, meget vigtig del. Hvis man presser den for hårdt, så får den strengflugt, så kommer den til at ligge i en bueform hele tiden, og den mister noget effekt. Både kasteevne og trækstyrke. Så, arbejde. Man kan arbejde længe. Trække den lidt ned her. Det er der, jeg vil kigge på spidserne en gang. Det er lige knapperne op. Det man kalder strenghøjde, altså der hvor buen hviler, når man har sat strengen på. Jeg kan godt tage den lidt ekstra. Der. Hvis jeg trækker en streg hele år, så er den faktisk over strenghøjde. Strenghøjde, det vil være der, cirka. Så kan I se, at begge benene buer, men det her over buer mindre. Kan I få dem se. Prøv lige at flytte jer lidt tættere på her. Lidt væk. Der, kan I se. Det ben herovre. Det buer ikke helt lige så meget som det derovre. Det er faktisk herinde. Og det du i siden her, at det ikke buer nok. Og det er det, vi skal arbejde på stille og roligt. Det er at sørge for at få benene til at arbejde bedst muligt. I kan i øvrigt midt på jeres tillerstreng kan I sætte en markering
der passer med bredden, eller det, hvor nu gerne vil have, den skal ligge, så er I sikker på, at den ligger lige oppe i toppen. Hvis den ikke ligger lige, så får I tilladt den skævt. Det er ikke helt ved siden af. Men der mangler lidt endnu, og det er altså det, vi skal arbejde på her over den næste stykke tid. Så vi springer tilbage til skruestikken og arbejder lidt videre på den. Ja, forresten, nu har jeg jo lige taget den ud af tillerstokken, og I kan se, at når den ligger her, at der faktisk er ingen strengflugt, selvom at den faktisk har været trukket ned til strenghøjde. Og det skal vi helst blive ved med, og det er simpelthen alle de her små bitte bevægelser. Det er det, der tager længst tid. Det er den her tillerproces, fordi det simpelthen, vi skal være sikre på, at ikke er stresstræet. Vi skal være sikre på, at den ikke går i stykker, mens vi tiller den. Hvis vi bare sprænger den op i noget og trækker den, så er jeg næsten helt sikker på, at den går i stykker. Eller i hvert fald får nogle defekter. Og det har jeg lyst til. Så arbejder stille og roligt videre, og så når vi forhåbentlig til en færdig bue lige om lidt. Nogle gange, når man sådan står og tillererer, så kan man lige køre sin hånd indover, så kan man nogle gange mærke det sted, hvor der er enten en fordybning, helst ikke, eller en bule. Der er en lille bule. Her for eksempel. En ujævnhed. Kan man fange det med det samme, uden at man egentlig skal kigge på det. Når man kan mærke det, når man kører fingeren henover. Man kan også mærke, hvor vi har de her skarpe kanter. På denne specifikke bue har jeg ikke lyst til at have nogen skarpe kanter. I kan se, at jeg kører begge veje med ciklingen. Lægger den lidt skråt. Vender den. Trækker tilbage. Forstår frem. Og en god skarp cikling er altså guld værd, uanset hvad for noget træ man arbejder i. I kan tydeligt høre, om den tager fat, eller den bare kører hurtigt henover og ikke rigtig tager noget. I kan også se på spånerne, hvordan den arbejder. Jeg tror, vi er klar til at smide den i tillerstokken igen, så vi kommer lidt videre. Jeg tog faktisk lige en hurtig beslutning om lige at give den ekstra gang her i skruestikken. Der kan jeg nemlig få et rigtig godt billede af hernede af, hvor den buer og hvor den ikke buer. Jeg kan også få en fornemmelse af, når man trykker. Jeg kan faktisk få en fornemmelse af, om buebenene de har nogenlunde samme trækstyrke. Cirka. Man kan ikke se det helt, og det er det, vi skal bruge tilleren til allersidst. Men det er bare det for at se, at her der kan man faktisk virkelig se buningen. Jeg kan også se den mange der, den mange der. Rigtig godt værktøj, når man tiller sin bue. Ja, så er vi tilbage ved tillerstokken. Nu har jeg arbejdet lidt mere på begge ben, og nu skal det blive spændende at se, om den arter sig. Så vi arbejder stille og roligt. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nu har jeg arbejdet den cirka 30 gange. Det burde være tilstrækkeligt. Gør den derned. Sikrer mig, at den sidder nogenlunde lige. Nu er I ikke helt lige på buen. Men det ser absolut bedre ud. Jeg kan dog se, at nu er det her ben, som arbejder en lille smule mere end det andet. Ikke meget. Ganske en lille smule. Så det her bueben skal have lidt mere. I kan også se lige her. Der kan jeg faktisk også se nu her, når jeg får det op, det er ligesom tykkere. Så det jeg gør, det er at tage en blyant, så markerer jeg
det bliver et stykke, jeg gerne vil arbejde på. Så tager jeg den ned igen. Så kommer jeg det her stykke, jeg giver den. Okay, 10-20 gange. Eventuelt 30, afhængig af hvor meget jeg kan se at tage af. Men i hvert fald 10-20 gange med siklingen for at få den ned i den rigtige tykkelse. Og så ikke meget mere, ikke meget mindre. Hvis det tager for lidt, så kommer det til at tage 100.000 år. Hvis det tager for meget, så kan I ødelægge den tiller, I er i gang med. Så lidt ad gangen, heller lidt end for meget. Okay? Så vi arbejder videre. Ja, nu er vi nået så langt, at jeg godt tør sætte streng på buen og spænde den op til strenghøjde. Jeg kan lige prøve at lave en gulvtiller her. Jeg har selvfølgelig testet den oppe i min skruestik for at tjekke, at den kan nå til strenghøjde, uden at den sprænger. Vi kan bruge den samme streng som før. Jeg vil vise jer, hvordan man strænger den op, og hvordan man justerer strenghøjden. Så lige nu har vi en streng, som er næsten lige så lang som buen. Jeg kan korte den af ved at dreje den med snoningen rundt. Så skal bunden og toppen af lykken skal være cirka 7,5 cm under den øverste del af nokken. Man kan godt tage den lidt mindre til at starte med, for at være helt sikker på, at der ikke går noget galt, når man strænger den op. Så gør man det, at man simpelthen træder igennem buen. Så har man håndtaget og lægger det midt på låret. Og spidsen lægger den ned på vristen. Her. Og så er der streng på buen. For første gang, det ser faktisk rigtig fornuftigt ud. I ser den bue overhovedet ikke på midten endnu. Det kommer den til. Det, der er vigtigt nu, grund til at jeg gør det nu, allerede nu, det er for at sikre, at buen ikke lægger sig ud til hverken den ene eller den anden side. Det er svært at holde den op til jer. Jeg kan se, at det her bueben, der ligger en lille smule ud til højre. Min højre herfra. Jeres højre herfra. Det vil sige, at buebenet er sværere på den her side, end det er på den her side. Det vil sige, at jeg skal tage af i den her side, for at få rettet buebenet tilbage, hvor det skal være. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Prøv at. Jeg kan se, at det ligger ligesom over til den her side. Det vil sige, at jeg vil gerne have det rettet over igen. Det vil sige, at jeg fjerner fra den her side. Det er for den her side er stærkere end den der side. Jeg kan lige tjekke der i lyset herude, hvor jeg har en anden lyskilde her. Jeg har kun lys fra den ene side. Det kan snyde. Belysningen her er ikke særlig god. Så jeg skal lige dobbelttjekke, at det nu også er sådan. Men hvis den ligger over til den ene side, så fjerner jeg fra den modsatte side for at få den derover. Som sagt, det er simpelthen fordi, at buebenet er stærkere i den ene side end i den anden side. Så vil den kaste ujævnt. Så det har vi ikke lyst til. Så jeg går lige ud og tjekker det, og så arbejder lidt videre på den. Ses om et øjeblik. Godt, nu er jeg lige åbnet døren. Det er rigtigt nok. Det her bueben ligger ligesom over til venstre. Jeg vil gerne have det over til den anden side. Ja, jeg vil gerne have det over til den her side. Så det jeg gør, jeg tager min sikring, mens strengen er på. Så trækker jeg herover den her side, mens jeg husker, hvilken side det er til. Hvis jeg kan se i øvrigt, at der er et sted på buen, hvor den mangler lidt, hvor den ikke buer så meget som andre, så tager jeg fra lige præcis det punkt, for at hjælpe tilleren til at være ens der. Jeg vil skynde mig at sige, at en lille smule twist er okay. Der er ikke noget, der er 100%. Det er selvfølgelig bedst, hvis den er fuldstændig lige ned igennem. Men hvis den ikke er det, så er det altså ikke... Det betyder ikke, at I ikke får en bue, der kan skyde. Så for at kunne tjekke det her, den vil ikke nødvendigvis gøre det lige nu, men så trækker jeg buen kort. Jeg kan jo se lige nu, buen har en lidt lav strenghøjde. Den trækker vel omkring 20 tommer. Og den ligger nok på omkring 50-60 pund på nuværende tidspunkt. Det kommer lidt ned efterhånden, som jeg får tilladet den færdig. Men på nuværende tidspunkt kunne det faktisk godt være en bue, man kunne skyde med i noget tilfælde. Så jeg kontrollerer lige en gang,
Det ser allerede nu lidt bedre ud. Den er ikke helt perfekt. Men derhen af. Den anden side mangler faktisk også lidt. Og det kan som sagt så godt være, fordi at lyset simpelthen snyder, når jeg står og arbejder med den, for det kommer lys fra den ene side, så sørg for, hvis jeg har mulighed for det, at have god belysning. Fordi sådan en ting som en kontur kan faktisk snyde rigtig meget, når man kun står med lys fra den ene side. God kat herovre. Men vi skal faktisk til at komme videre med håndtaget, fordi det kan også bruge en lille smule der, når vi får skåret det ud. Så derfor arbejder videre med håndtaget, og så tager vi tillerprocessen færdig bagefter. Godt så, vi skal have lavet et håndtag her. Så jeg tager min sløjtlinje igen. Så ligger den så cirka midt på. Tegner en streg, så jeg har noget at arbejde efter. Jeg vil gerne have, at håndtaget er faktisk lige så bredt. Eller smalt, hvor man vil. Som linealen. Det gør nemlig, at pilen ikke skal så meget rundt om håndtaget. Det var ikke lige. Det var overhovedet ikke lige. Det var fordi jeg fik skubbet til den. Skide til den. Prøv igen. Næsten. Tæt på. Det kan I godt herfra. Skide godt. Så den del der, det er selve håndtaget. Det er der, hvor jeg holder. Så vil jeg gerne have en blød bue. Den laver jeg altså lige i hånden. Og det samme herover. Og for at komme ned til den, det tager jeg simpelthen bare med en fil. En god rasp. Rasper jeg ned. Næsten se, det der håndtaget er. Og nogle dejligt bløde overgange. Det er samme sted, som vi har overgangen fra fast håndtag ud til buebenet, så det passer helt perfekt. Man kan godt lave den lidt mindre, hvis man synes. Nu har jeg en mellemstor hånd, så man skal helst passe til hånden, sådan cirka. Det gør ikke noget, der ligger der. Så kan pilen ligge derude, inden buen kommer op. Man kan også lave buen blødere. Det kan man gøre, som man har lyst til. Nu starter jeg i hvert fald lige med at få den her raspet ned, så jeg har et håndtag. Jeg vil sætte det over på den anden side, så I kan se i mellemtiden. Ja, godt så. Jeg kan se min buen. Den her. Det kan godt være, det ryster lidt i billedet, for jeg tager den altså med en rasp. Og jeg kører diagonalt på kanten, fordi det går hurtigt. Når så har jeg taget den diagonale kant, så kan jeg tage her. Og igen, jeg arbejder diagonalt. Det er det, jeg oplever er mest effektivt. I kan se, med den her hastighed, så tager det altså ikke andet end et par minutter. Især ikke med Shinto-raspen, den er super effektiv. Jeg vil ikke anbefale, at I skærer håndtaget ud, med mindre at I bruger en stiksav eller en båndsav.
langt så godt. Det var den ene side. Vender jeg den op og tager den anden side. Så tager jeg jer med tilbage, når jeg har skåret håndtaget ud. Ja, men dog vil du se her. Et styks håndtag. Cirka en tomme bredt. Sådan cirka, vil jeg tro. Skal jeg lige måle, bare for at se. Så rød jeg sådan en her. 2,56 mm. Så er det perfekt. Godt håndtag. Jeg skal selvfølgelig lige se, den er stadigvæk lidt kantet. Det rasser mig af. Det jeg skal nu, det er her ved overgangen. Du se det stykke, der er lige her. Der skal jeg lige have den jævn. Jeg har en lidt skarp kant op her, og sammen med den anden side. Det kører ned, så jeg får en glidende overgang fra håndtag over til bueben. Og så sætter jeg streng på bagefter for at se, hvordan tiller ser ud. Så det gør vi lige. Så jeg lægger min bue her tilbage i skruestik. Husk låget mellem kæberne og buebenet. Jeg vinkler lige lidt, så I kan se noget. Op. Vupti, der var I. Godt. Så lige nu bruger jeg raspen. Laver jeg overgangen. Lidt skrub. Det er både for udsyns skyld, men også for tilladet. Det er den ene side, og så tænker jeg, det er frygtelig ro. Jeps, og her kommer tricket. Den ro overflade fra raspen er lynhurtig. Glat ud med en sikling. Så bliver den fin og glat. Nej! Nu ser jeg ikke så meget lyst til skarpe kanter på den her. Så det bliver noget andet. Fine, lange, bløde kurver over det hele. Ja, så har jeg vist forstået det. Jeg tager lige den anden side, mens vi henter et kop kaffe, og så sætter vi streng på igen og fortsætter. Ja, jeg løj lige lidt for jer, fordi jeg vil faktisk gerne lige have den op i skruestingen igen, for lige at tjekke, om den buer inde ved håndtaget nu, inden jeg sætter streng på. Det vil jeg gerne gøre for at undgå, at jeg overbelaster håndsektionen, som jeg faktisk lige har tyndet ind ganske betragteligt. Måske kun en tredjedel, men alligevel. Så det jeg gør, det er at sætte den op. Midten af håndtaget er her. Så bukker jeg herudinde for at se, om den arbejder hele vejen ind. Jeg kan se lige nu, at håndtaget arbejder meget lidt. En lille smule. Det her stykke er stadig for stift. Jeg ved ikke, om vi kan se. Det stykke her arbejder ikke særlig meget. Det må det godt. Det må godt arbejde lidt mere. Det gør jeg simpelthen ved at tage her på hjørnerne bag på håndtaget. Nu ser her ved overgangen. Så tager jeg simpelthen af hjørnerne her for at give den en god glat. Jeg kan sætte den fast i skruestingen her, så I kan se, hvad jeg laver. Måske den anden vej. Måske den anden vej. Det var bedre. Godt, så det I ser nu, det er buen. Det her det er ryggen. Den fine, så tager den fine side af min shiatsu-rasp. Fordi det er faktisk en del af designet, jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have de lange, bløde buer. Og derfor så tager jeg faktisk allerede nu her og arbejder en lille smule med designet.
Hvor meget man skal tage her, det er utrolig meget erfaringsbaseret. Så når I ser, at jeg bare står her og hører det, jeg tænker, wow, hvordan ved han det? Simpelthen bare fordi jeg har gjort det mange gange. Så arbejder jeg på intet tidspunkt op på selve håndtaget. Jeg stopper før overgangen. Jeps. Men lige om. Vi kan se forskellen nu. Her runder den, her er den mere kantet. Den kant tager jeg af. Den mængde masse kan faktisk godt være nok til, at den nu buer, som den skal. Køb jeg en Shinto-rasp. Hvis du skal lave mere end en bue, køb jeg en Shinto-rasp. Det er så fedt et stykke værktøj. Selv nu bruger jeg den fine side, og den er mega effektiv, men efterlader faktisk et flot resultat. Prøv lige at smække den op her i håndtaget. Så det jeg mærker efter nu, jeg mærker efter kant. Nu kan jeg se på den i profil for at se, om jeg har en stigning. Her kunne jeg mærke, at man kan. Så jeg har en stigning op til overgangen. Det har jeg stadigvæk. Så vender jeg den op igen. Sætter den midt i håndtaget. Prøver igen. Den mangler stadig en lille smule i det stykke her. Så tag den med ro, stille og roligt. Nu kan I faktisk godt gå over til ciklingen igen. Den er effektiv med efterlader et glat resultat. Vi kan nemt styre, hvor langt det når. Så det jeg går efter nu, det er at fjerne de sidste kanter. Fordi delvis fordi jeg vil ikke have kanterne er der. Og jeg mangler også en lille på tilleren, så kan jeg lige så godt tage det af der, så jeg kan tage det et andet sted. Husk på, at det er mængden af træ, tykkelsesmæssigt, der nu gør, at vi ændrer på tiller. Prøv lige en sidste gang. Jeg tror nemlig, den er der nu. Nu buer den hele vejen fra spidsen og hele vejen ind til overgangen. En lille smule over i håndtaget. Det er helt perfekt. Nu skal bare have den matchet til den anden side. Det gør jeg lige, og så sætter vi streng på. Skal vi gøre til det? Det gør vi. Så. Håndtaget er færdig. Den buer en lille bitte smule igen. Den buer jo flot på begge sider. Prøv lige at zoome ind, så kan I måske lidt bedre se kurven her.
håndtaget er en lille bitte smule stivere, og det gør absolut ikke noget. Man kan altid gøre det mindre stift for den til at buge længere igennem. Nu lægger vi den op i tillerstokken og ser, om den buer, som den skal. Ja, buen er nu i strenghøjde. Jeg trækker lige på gang. 1, 2, 3, 4, 5, 20, 16, 17, 19, 20. Det her det er en stærk bue, omkring 50 pund. Den ligger op i tillerstokken. Midten er her. Se, nu plejer vi at lægge den i midten. Men det er ikke sikkert, at vi holder lidt på midten, så vi kan godt flytte den lidt for at lægge tiller der, hvor pilen ligger. Men måske er pilen til at ligge her, så kan vi flytte buen herover. Trække ned. Og se, om den buer jævnt. 28 tommer, det er hernede, så lige nu er vi på 20. Vi tør vi. Jeg tror faktisk godt, at jeg tør trække den her fuldt. Jeg mangler 8 tommer, så vi er på 25 tommer. 25. Mangler lidt herover i den her side, for at være helt lige til, og ikke vi kan se. Herover burde den ikke helt så meget, som den gør derovre. Men en fin, jævn tiller. Jeg tror, jeg skal have lidt mere herover. Jeg bruger lige et par stryg med. Det kan vi lige kigge på. Det kan jeg sgu ikke gøre. Jeg bruger lige et par stryg med sikklingen. Ser lige efter, om der er nogle irriterende kanter, jeg gerne vil have væk. Så er det nu, jeg skal gøre det. Og det er hele vejen op. Det er ikke kun et sted nu, det er hele vejen op. Derfor lange strøg og ikke kun et sted. Så skal jeg lidt det også. Kigger en lille smule efter tykkelse nu her. Jeps. Så får den sgu lige igen. Igen, husk at varme den op. Lige give den et par stykker. Lige give den et par træk, så den får vende sig til. Det er tæt på fuld træklængde, den her. Vi lægger den lidt for skudt. Der. Bum, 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 bum. Der. 24 tommer. Det er i øvrigt efter det, der hedder True Draw. AMO, der skal måler man lige fra foran buen. Jeg ved ikke hvorfor. Det gør de bare. Det ser nydeligt ud. Synes jeg ikke? Nu trækker jeg til 28. Den holder. Pisse godt. Nu er buen klar til at blive skudt. Så det gør vi. Nu går vi skud og skyder den. Og så ser vi lige, hvordan den klarer sig. Ja. Og det er dejligt. Det gør vi. Kom med og skyd. Jamen altså. Første skud. Buen er strengt op. Den er på ingen måde færdig i forhold til finish. Men den skyder. Den her bue tør godt trække nu til 28. Den er også dejligt lang. Jeg plejer som sagt at teste med længden. Den er længere end min favnbredde. Det vil sige, at jeg kan sagtens trække den til både 28 og 30. Yep. Skyder på V. Lægger den lige en tomme over midten. 25, 45, 50 pund. Så mangler bare noget finish. Vi tager lige skud mere ned fra skiven. Så kan vi ned og skyder. Fint smæk på. Hold så fint. Bare roligt, det slipper jeg ikke endnu. Vi skal lige have lavet noget finish. Vi skal have gjort spidserne fine. Og vi skal have slebet den, givet den noget olie.
Så vi er slet ikke færdige nu. Så er vi fat på. Okay, så lad os lige tage spidserne og nokkerne. I kan se strengen her, den ligger ikke lige ned i rillen. Så skal vi lige bruge en blyant. Så tager vi blyanten af. Blyanten havner på gulvet, selvfølgelig gør den det. Godt. Så det jeg gør, det er simpelthen, jeg lige tager her og tegner under stregen. For så kan jeg se, hvor jeg skal den vil ikke findes fokus. Så kan jeg se, hvor jeg skal lægge nokken ned til. Så det er det næste, og så vil jeg gerne have en lidt mere lækker spids, ikke? Altså lidt mere lækker. Det kan godt blive bedre. Det tager vi om lidt. Nå ja, og nu har jeg jo lige strenget den af. I kan se, at den har meget, meget minimal strengflugt hernede af. Det er virkelig ikke meget. Og det er fordi, at den er blevet tillet langsomt. Ja. Videre til spidsen. Okay, så foruden at nokkerne skal files ned, så har spidsens form ingen funktion overhovedet. Det er ren kosmetik. Men lad os nu lave en lækker bue, ikke? Altså det kunne jo... Der er ingen grund til ikke lige at give den det sidste finish. Der er ingen grund til at springe over, hvor gaden er lavest. Så jeg filer lige nokken, og så går jeg i gang med spidsen her. Spidsens form har ingen funktion, men jeg kan godt personligt lide, at den er lidt lækker. I kan se, at jeg bruger her en lyntvinge som understøtning, så den ikke hopper for meget op og ned. Hvis jeres emne ikke ligger fast, så arbejder filen ikke nær så godt. Så jeg starter med at køre ned her, så jeg får en fin, igen blød kurve. Ned mod enden. Så tager jeg siderne. Her skal man passe på, at man ikke kommer ind for filet i selve nokken. Så igen. Tag god tid. Anden side. Når så ser den oppefra, så har den sådan en fin dråbeform. Nu bruger jeg den finere side af min Shinto rasp. Så begynder vi at være der. Så kan jeg lige lave nok rillerne igen lidt mere lækker. Det er kun for syn. Men hvem bryder sig ikke om at have en lækker bue? Metalfilene i det her hårdtræ laver faktisk et utroligt flot stykke arbejde, så man ikke skal bruge så ret meget sandpapir. Nu er den faktisk klar til at lige få noget sandpapir. Ikke nydeligt? Det synes jeg er meget nydeligt. Jeg tager lige noget sandpapir, og så går jeg videre. Jeg tror sgu, jeg tager en 100. I øvrigt, sandpapirs wise. Alt sandpapir kan bruges, men jeg foretrækker enten Turlit eller Bosch, som faktisk de har en type slibemiddel, som på trods af det arbejder som en kron 100, det her, så efterlader det en overflade, som er meget finere, som svarer til måske kron 180 i andre sandpapirstyper. Og det er ikke uvæsentligt, når man skal igennem mange forskellige arbejdsprocesser.
skal man lige rulle den et par gange her til nokkerne. Jeps. Og så slutter jeg af med korn 240. I vil måske synes, at springet fra 100 til 240 er stort, men det er det faktisk ikke. Og i sådan noget hårdt træ, der er korn 240. Det efterlader altså en super fin og glat overflade. Og igen, ruller jeg den lige en gang, så vi kan komme ind og få gjort nokkerne fine glatte. Jo glattere de er, desto mindre spiser de af strengen. Så tager vi lige og lægger strengen i. Kan man sige, at den har en lidt stor streng øje. Godt vælge at gøre den lidt mindre, så den passer med den. Nu skal vi også tænke på, at strengen jo ikke ligger ned langs med. Den ligger i en vinkel, og så passer den helt perfekt. Og der er også plads til, at den kan arbejde opad, uden at den slider på. Ja, så tager vi den anden ende, og så skal vi have slebet rygsiden. Godt. Vi skal lagt noget finishing touch på den her bue. Jeg tager lige en, det bemærkede I før, at ryggen den var faktisk fuldstændig plastret til med limklatter og hvad ellers. Så jeg tager lige med min sikling i øvrigt, så også når det bliver skåret, kan jeg have nogle små riller på den ene side, som ellers egentlig er flad. Så den vil jeg gerne have jævnet ud. Så jeg tager med siklingen lige og kører ryggen over en gang. Så jeg får en fin glat overflade. Og så vil jeg faktisk også gerne lige give kanterne her en lille runding. Igen, ingen praktisk betydning. Udelukkende kosmetisk. Så jeg vil gerne have, at den føles lækker, når man rører ved den. Som man siger, haha, det er sjovt. Så jeg tager lige og runder kanterne bare en lille smule. Ikke for meget. Faktisk så der ikke er noget at skære fingrene på. Så tager jeg igen på 100 sandpapir. Jeg bruger næsten aldrig slibeklods, man kan godt. Så tager jeg især kanterne her. Og så er det bare lige slibe overfladen ned. Så den er fint og glat. Og med kun 100 og det hårdt træ, der bliver det altså glat. Og så bare lige slå det af med noget 240 senere hen. Ikke meget finere end det, for så er det ikke suge olie til sidst. Og det vil vi egentlig gerne have, at det lige suger noget olie, for at vi giver noget værbeskyttelse. Men her, både på forsiden, ryggen, det er det. Ryggen og om på bugen. Så man bare kører dejligt meget på langs. Det giver finish. På tværs, effektivt fjerner materiale. På langs giver flot finish. Det er den glatte finish. Og det er bare fortsætte indtil I kan mærke, at den er helt glat. I skal ikke være bange for det, at det påvirker jeres tiller. Det i princippet, hvis I går helt amok, så kan det godt. Men ellers så gør det altså ikke.
Og det er lige om det er Jatoba, eller det er Kumaro, eller en eller anden hårdtræs. Ekologisk hårdtræssol, så gælder de her principper altså stadigvæk. Jeg vil dog sige, at Kumaroen har nogle super lækre overtegninger. Kan I se, når vi giver det olie senere. Ja, så det er faktisk bare at fortsætte med det her. Korn 100, slutte af med korn 240, og så giver vi det en olie om lidt. Skal du se det? Ja, nu er buen altså blevet fin og glat. Der mangler lige et par små ting. Vi skal have forsejlet den på en eller anden måde. Jeg bruger typisk 3 forskellige metoder. Enten bivoks balsam, teaktræsolie eller linolie. Til hårdtræsorterne bruger jeg næsten altid teaktræsolie, fordi den er tyndere og trækker længere ind i træet. Træet er naturlig olieholdig, så det er egentlig ikke nødvendigt. Den kan sagtens holde sig, uden at man giver den noget. Der giver den dog lige et ekstra pop. Og det gør også, at den ikke suger vand i overfladen, som vi jo lige har molestreret med sandpapir. Så jeg skal lige have lidt tættere på, så I rigtig kan se. Fordi det er altså nu, at træet virkelig ændrer karakter. Lige nu har det jo den her matte overflade, fordi vi har slebet det. Men hvis vi lige giver det lidt olie her, så får det altså en virkelig lækker, varm, nærmest rødlig karakter. Og de her sorte overtegninger, det har nemlig ikke samme type over som vores almindelige træ, med den her lækre gyldne farve. Selvfølgelig kan man også give det en bejse for at gøre den mørk. Det er næsten synd, synes jeg, med det her. Se, den matte farve, så får den noget olie. Så får den her flotte overtegning frem. Især Jatobaen har altså en virkelig flot overtegning i forhold til nogle af de andre træsorter, som ikke har lige så meget overtegning. Når man så har givet det her olie, så kan man slutte af med noget korn 1000 eller korn 1200 for at give det den her ekstra glatte, bløde overflade. Det er ikke nødvendigt, men det kan man altså gøre. Dernæst, så er der måske nogen, der vil sætte læderhåndtag på. Det kan også være, at man det kan man sætte læderhåndtag på. Man kan selvfølgelig også bygge op. Man kan lige med noget kork på. For at give det en tykkere håndtag. Man kan simpelthen også lægge læder på i flere lag. Og så slutte af med en og så slutte af med et læderhåndtag. Der er ikke noget, der er ikke nogen, at man skal komme noget på. Nu skal man meget rart lige lave et mærke, hvor man har tænkt sig, at pilen skal fare forbi. Jeg plejer at sige cirka en tomme over midten. Så arbejder benene næsten lige meget. Det er altså en fordel, så skal man tillade det til, at de ikke skal gøre det. Og så er det vigtigt, når I har givet det olie. Lad det lige hvile, i hvert fald en 4-6 timer, inden I strækker den op igen, fordi at lige nu der bliver træet en lille smule blødt. Og hvis I så trækker den op med det samme, så kan I faktisk godt måske få kompressionsrevner. Jeg har ikke oplevet det på Jatoba før, men det kan man altså godt risikere, og der er ingen grund til at gøre det. Så bare lad den give den olie, lad den ligge og hvile. Og hvis I oplever, at olien bliver ved med at slå blank, ikke trækker ind i træet, så skal I tørre det af. Ellers så bliver det sådan lidt klistret i det. Og det er ikke så godt. I forhold til vedligeholdelse, det er i princippet ikke nødvendigt med den her træsort, men det kan godt være, at man gerne vil gøre det, så skal det måske have olie en gang hvert helvede til hvert hele år, afhængig af hvor meget I bruger den, og især hvor meget I bruger den udendørs. Det er som sagt det mest for finish, at jeg egentlig ikke vil give den så pokker så mange lag. Det ville man normalt gøre med vores hjemmehørende træsorter, for de tager altså fint imod vand. Og for fiberrejsning, og det rejser sig næsten ikke, når jeg giver det olie. Og det er simpelthen, ellers hvis man gerne vil mætte det, så er det simpelthen bare blive ved med at give det et tyndt af olie, og når det så trækker ind, og pludselig begynder at være mat, så kan man give det noget mere. Lige snart det begynder at stå blank, efter det har stået noget tid, så skal man så tørre det af, og
og lade det hærde op. Så ja, hvis I er nået med så langt, så har I altså lavet en bue. Og så håber I vil nå at skyde med dem. Der er måske en ting, som I undrer lidt over, det er, at vi ikke har lavet en streng. Det er fordi, jeg har lavet en video, hvor vi har lavet en streng. Så den synes jeg, at I skal prøve at kigge på. Jeg sætter et link i i teksten til, hvordan man laver streng også. Jeg lægger det som kommentar til opslaget, så ikke at Facebook bliver forvirret. I øvrigt så kommer videoen til at ligge over på YouTube. Ikke på Facebook. På Facebook kan jeg ikke lide at lave sådan nogle videoer, så det gør jeg ikke. Men et styks lækker fladbrun af H60 terrassebræt. Ingen undskyldninger. Bare se at komme i gang.